Den sidste spærring i Lindenborg Å blev fjernet mandag den 3. marts 2014. I mere end 400 år har åen været spærret af opstemningen ved vandmøllen Rødemølle. Den idylliske mølledam har dog for længst udtjent sit formål som vandmagasin for møllen. Kommune, fiskere, lodsejere, presse med flere overværede det højtidelige øjeblik, da åen indtog sit nye løb forbi mølledammen. I forsøg på at give havreden og andre fisk muligheder for vandring frem og tilbage, byggede Nordlands Amt for år tilbage en kammertrappe på stedet. Men kammertrappen har dog ikke virket optimalt, og kun de stærkeste fisk har kunne passere mølledæmningen. Lovgivningen i dag kræver fri faunapassage i åen for alle organismer knyttet til vandløb. Der er derfor nu gravet et omløb på ca. 300 meter under mølledammen. Med det er der skabt optimale muligheder for fisk og alle andre vanddyr til frit at vandre i hele Lindenborg Ås udstrækning. Arbejdet er udført af den dygtige entreprenør, som i forvejen er kendt for at udføre en vellykket miljøvenlig grødeskæring i Lindenborg Å. Gravearbejdet er udført på en sådan måde, at de gamle elletræer danner naturlige grænser på bredsiderne. Udformningen og det lempeligt udførte arbejde giver, efter at der er kommet vand på, det helhedsindtryk, at der er skabt et åløb, der kunne have ligget der helt fra åens tilblivelse. Ja, der er noget fart på lige fint. Det er der. Og det er godt nok. Jeg tror, det er meget fint. Ja, men det må jeg håbe. Ja. Havørnens muligheder for at vedligeholde en selvreproducerende sund bestand i Lindenborg Å er nu sikret i hele åens udstrækning, fra udspringet i Nysum til udmundingen i Limfjorden.